Hvis nu udgangspunktet er, at langt, langt de fleste af en virksomheds potentielle kunder starter digitalt, når de er blevet stimuleret til at købe et produkt, så ændrer det jo ikke ved, at vi jo har de helt samme krav, som hvis vi førhen stod på i en butik, eller vi var til et møde. Så vi har brug for hjælp. Hvis jeg står hos en bilforhandler, så kunne det være, skal jeg købe ny eller brugt bil? Skal jeg købe benzin eller diesel? Skal jeg lease eller skal jeg købe? Men det, jeg ser på langt de fleste, altså bilforhandlere, men også på alle andre sites, det er, der står priser, specifikationer, farver, og så kan du klare dig selv. Og det siger, det vil jo svare lidt til, at jeg kommer ned som bilforhandler, der hænger et skilt i døren, og står, vi er desværre ikke nogen sælgere, men du er velkommen til at klare dig selv. Og det vil man jo aldrig nogensinde gøre. Der vil man jo tænke, det kan man sgu da ikke. Men det er det, de fleste gør, der hvor deres kunder, de primært starter. Så mit udgangspunkt her, det er at sige, jamen, så skal du egentlig gøre det, som du altid har gjort på et møde eller i butikken. Du skal hjælpe brugerne med de spørgsmål, de har. Og det nemme er jo, kan man sige, egentlig at sige, så laver vi 10-20 artikler, som der hjælper brugerne. Og den måde, vi gør det på, det er, at vi samler vores medarbejdere, og så siger vi godt, hvad er det for nogle spørgsmål, kunderne ofte stiller, når de kommer ind i vores butik. Så svarer vi på det. Og så laver man en søgeordsanalyse, fordi et af, hvad vi selv tror, at de spørger om, så kan det være noget helt andet. Og det er jo det, der er det gode ved digitalt, det er, at man, at man jo helt præcis kan lave en analyse om, hvad de søger på i forhold til mit produkt. Og allerede her, så har man et sindssygt stærkt fundament til at lave 10 artikler, som der hjælper brugerne. Og både altså, artikler og video. Og det, jeg så siger omkring de her 5 fordele, det er, at hvis man har, lad os bare sige, 15 artikler på sit website, så er det 1. Det hjælper brugerne, og dermed større sandsynlighed for, at I lukker en ordre. 2. Det viser faglighed, ikke bare produkter, men det viser rent faktisk, at I ved, hvad I taler om. 3. Det giver jer de bedste muligheder for at dukke op der, hvor de fleste starter, når de er blevet stimuleret på Google eller på YouTube, hvor de jo stiller de her spørgsmål. Hvis man ikke svarer på dem, så dukker man ikke op. Og så kan det jo være indhold, der gør, at man siger, okay, de laver sgu noget godt indhold. Jeg vil godt tilmelde mig deres nyhedsbrev, eller følge dem på sociale medier. Og til sidst, jamen, hvis du har de her artikler, så er det også noget fedt indhold, du kan bruge på sociale medier.